Yes, god aften. Jeg har lige været en hurtig smut i Lidl. Der er billige magisterpums. Men så har jeg også lige en tip til hjem. Men inden begynder at spise det, synes jeg, at vi skal noget rigtig meget. Også købe sådan nogle ostekips, 12 kroner. Prøv at beherske mig, køb den på slik. Med alt muligt, så er det ikke noget stærkt kris. Familiemys, der kris, så vi går med sådan noget. Okay. Så er der noget, der er masser af kalorier i mig, for at få vægt, ikke? Det er sådan noget her. Så er der masser af sødt nummer over. Så ikke bare skyld og noget ris. Og her er margarine. Lad os putte noget margarine på stegepanden først. Jeg kunne ikke finde den der medisterpølse til 200 gram. Magisterpøls 500 gram 20 kroner. Så var så en anden en 400 gram 16 kroner. Så det gik lidt hurtigt, når jeg kan se hvad det koster. Jeg har betalt afdrag på min shopkredit. Så der var lidt over 800 nu, så 800. Så jeg har nu skal købe en margarine til at spare kød. Så jeg har mad i fryser og sådan noget pølse, jeg kan købe noget af det her. Men en magisterpølse til 20 kroner er jo billigt. Så der er så 400 gram i den her. Så deler dem bare over i to stykker. Og jeg har pølsesovs også. Det skal så i ovnen. Jeg skulle lige have glemt det. Jeg skal lige tænde formen. Det går bare lidt. Jeg er lidt stresset nu. Fordi jeg vil gerne bare spise og seng. Men jeg mangler også at uploade en masse videoer. Så vil du i hvert fald lige få sat noget riskost, det er i oven her. Så begynder jeg at spise chips og slik nu lige før jeg skal spise. Jeg skal lige spise noget mad først. Plads til morgen til ris. Få den i ovnen først her. Så du kan se, at der er så mange bevægelser, man skal lave. For at lave, bare lave det lidt simple mad, man overhovedet kan lave. Man skal stå og lave 200 forskellige bevægelser. Tænk som man var kok. Tænk som man skulle stå og gøre det hver dag. Også når man er træt. Og så er der ikke sådan noget, så er der sådan noget rigtig fint mad. Det er nok ikke så sjovt, men også det her et arbejde. Fordi det er ikke altid sjovt at lave, fordi det der er noget, man skal gøre, tvunget til at gøre, for at tjene penge.
så næsten færdig. Skal salt i. Det her på plads, du kan vaske det op og sætte et eller andet drik. Du skal have med dieselposen på stegepanden. Så risene kommer over her. Så skal der skrues ned, og den er på 95, saucen er i ovnen. Det vil jeg smelte. Vi kan smide medisterpølsen. Det er sådan med en 400 grams medister. Jeg tror, jeg gav 16 kroner for den. Så det er fint nok. Det er sådan 200 gram tyk. Det er fint nok. Pæsk. Og ud med den her. Lad os lige vaske de her små ting af. Så skal de ris sådan set bare lige koge op her. Så, men nu var det så først morgen, jeg skulle lade varmt op. Så nu skal jeg varmt op igen i dag. Jeg skal bruge et par minutter mere, så jeg kommer ind ad døren, men hoveddøren er ikke rigtig låst nu. Min taske skal på plads, så sådan en ting. Så, men jeg synes, jeg har lyst til at varme op. Så lad os gøre det. Og salt og peber her.